Velkommen til Carte Blancs Skatkammer. I en programserie på 4 episoder vil vi vise dig glimt, sekvenser, korte og længere momenter fra Carte Blancs sidste forestilling som Egnsteater i Viborg. Skatkammer er en nostalgisk sammensætning af de bedste scener og sekvenser fra teatrets store repertoire af magiske forestillinger gennem de sidste 15 år. Resultatet er en eventyrlig rejse, der leder dig gennem et labyrintisk univers af tankevækkende og overraskende møder. Rejsen fører ikke nogen steder hen, og der er heller ikke nogen slutning. Der er ikke nogen svar at finde, kun en hel masse spørgsmål. Vi håber, du vil nyde at se med, når vi på bedste vis guider dig igennem det kaleidoskopiske spindelvæv af magiske oplevelser og sanseindtryk. Anden episode viser vi resten af forestillingen i teatersalen, hvorefter vi tager på tur med gartneren i det fri. Velkommen til Skatkammer. So, we are all here. We are in this kind of journey together, but I would like to take you to the beginning of the journey. And to go to the beginning, you don't have to do anything. You don't have to go anywhere. You just have to close your eyes and follow me all the way back. Before the beginning, before anything ever happened, before the universe began, before the beginning, there was nothing, nothing, no time. No space, only absolute emptiness. Nothing. Nothing to do, nowhere to go. Like floating. In this place, nothing is missing. And there is no desire to do anything at all. Do you remember? Because I was there and I remember you. This place of emptiness. This is where you were before the beginning. But for some strange reason, in this place where nothing ever happened, you made the decision to exist. And with a big bang, you jumped into the chaos of life.
the sun, the moon, the earth, oceans, mountains, rivers, the sea, trees, animals, people, cars, streets, cities, buildings, hospitals, schools, theaters, this theater, me, you, the person who's sitting next to you, and we are all here, doing, inventing, creating, having ideas, constructing, playing, building, over and over again. And we will not stop, because we are all made in this movement, and we love it. And we just can't stop, because it's just so beautiful. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, c'est payé.
Uanset hvor længe det varer, så er livet altid det samme. Der er en begyndelse, og der er en slutning. Og indimellem begyndelsen og slutningen, ja, der er der den tid, vi har. En sommerfugl, den lever kun 2 uger. Når den er kommet ud af sin puppe, så folder den vingerne ud og flyver rundt op i solen. Men en morgen er den blevet kold, og selvom den stadig ser levende ud, så ligger den bare helt stille i græsset. En frø kan leve meget længere. Den kan blive op til 10 år gammel. Ja, hvis den bliver i det fugtige græs eller det kølige vandhul. Nogle frøer, de elsker at hoppe over vejen i regnvejr. De bliver tit ikke så gamle. Store fugle, de kan leve 30 eller 40 år. Mindre fugle, de lever slet ikke så længe, bare 2 eller 3 år. Men jeg tror nu ikke, fuglene mærker nogen forskel. Jeg mener, de er jo lige levende, så længe det varer. Et menneske kan blive over 100 år gammel, men de fleste lever ikke så længe. Min far, han blev 74. Det var ham, der fortalte mig, at min hånd og luften, jeg indånder, og jorden, jeg går på, ligesom alt andet i hele universet, er skabt af partikler, der blev til i en stjerneeksplosion for milliarder af år siden. Og at når jeg engang dør, ja, så dør partiklerne ikke. De bliver bare til noget helt andet. Måske det er derfor, jeg har en fornemmelse af, at han slet ikke er væk, fordi han bare er blevet til noget helt andet. Ja, måske er alle slutninger også bare nye begyndelser. En begyndelse, den lyder sådan her. Der var engang et lille bitte dukketeater, som jeg havde arvet efter min far.
Du gros, toi, tout de suite. C'est du poids de senteur, ça, c'est un comme ça. Paf, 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 paf. Cache, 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 cache. Si tu veux, rien. Ah, si. C'est surprise, là. Alors, là, là, ou là. Là. Ah voilà, tu vas pas regretter parce que alors là. C'est ce que c'est. Regarde. Oh. Ah bah alors là, c'est paf, paf, paf. Ça vient du Mexique, ça, tu vas faire. C'est bicolore. Salut. Toi aussi, tu viens? Oui, viens. Vraiment remarquable, hein. C'est typiquement danois, les briques. Bonjour monsieur, bonjour. Typiquement danois, surtout ce toit rouge, hein, qui part comme ça dans le ciel, qui est absolument magnifique, ça c'est... Hein. C'est vraiment remarquable. Bonjour monsieur, bonjour.
complètement danois, et puis surtout ce toit rouge, tu sors comme ça dans le ciel, c'est absolument magnifique. C'est vraiment ma peau. Bonjour. C'est l'eau. Attention, ça passe pas tout. Ça va, c'est bien. Ça va. Oui. Merci. On y est. Tu vois. Une pour toi. Une pour toi. Non. Une pour toi. Et une pour toi. Maintenant, on va faire un trou. Moi, c'est Benoît. Mm-hmm. Toi ? Sarah. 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 Moi, c'est Benoît. Sarah. Sarah. L'ode. L'ode. Sarah. L'ode. L'eau. Deux. Et toi ? Tite. Tilde. No, Tite. Tite. Mm-hmm. Tite. Tite ou tite? Tite. Tite. T-I-T. C'est ça? Tite. Comme ça. Ah, c'est... Ah, tiens, super. Tite. Et toi? Tina. Tite. Tina. Yeah. Tina ou Tine? Tina. Tina. J'ai toujours du mal avec le A et le E. Tite, tu vois? C'est vrai? C'est parce qu'il est... C'est un peu pareil, hein? Tine, Tine. Ah non. Là c'est Tina. Tina. Voilà. Mmh. Et tu prends de l'eau. Tu donnes un titre. Merci. Se med næste gang, hvor vi tager på en sanselig gåtur med fiskeren og frembringer musik og sandmønstre med hænderne. Tak fordi I så med.